Da, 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 da. Hej, nu er jeg taget ud og prøver at interviewe 2 piger. En fra Skagen og en fra København. Jeg vil stille dem de samme spørgsmål om forskellen på at bo i en stor og en lille by. Hej, hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Skagen. Okay, kan du lide at bo i Skagen? Ja, det kan jeg godt. Okay, hvad synes du, der er godt ved det? Altså, det er godt, at der ikke er så langt til skoler og til butikker og sådan noget. Og der er ikke så meget, der er ikke så meget kriminalitet, som der er i andre byer. Ja. Hvad synes du så, der er skidt ved det? Altså, der sker ikke så meget. Nej, i Skagen. okay. Der er sådan lidt kedeligt nogle gange. Ja. Hvordan kommer du sådan rundt? Hvordan sådan transporterer du dig? Altså, jeg cykler for det meste, men jeg kan også godt tage toget nogle gange. Ja, okay. Hej. Hej, Hvor kommer du fra? jeg kommer fra København. Ja. Kan du lide at bo i København? Mm. Hvad synes du, der er godt ved at bo her? Der er uddannelsesmuligheder, og der er så dejligt. Ja, hvad synes du så, der er skidt ved at bo i København? Der er meget kriminalitet, Ja. og der er rigtig, rigtig mange mennesker og noget trafik. Ja. Hvordan kommer du rundt? Jeg tager metroen Ja. eller toget, Ja. og der er også mange, der cykler. Ja. Okay.